velkommen tilbage til Spas og løjer. Nu vil vi lige starte med en meget spændende intro. Og husk sikkerhed. Det er meget vigtigt. Den bliver afbrudt! Hej gutter, velkommen tilbage til DK Fyrværkeri. I dag, der har vi selvfølgelig lavet endnu en fucking Tour de Krudt. Men... Okay. Det er ikke det. Jeg hører Ghostus, så tænker jeg bare på ham, den fede unge, der falder ned i det der chokolade. Det er mine tanker. Så hjælp. I Nord, men en bordbom der. Sygt. Au for helvede. Hvad fuck, man? Prøv at kaste de sidste kolde. Kast for helvede, så jeg ikke skal redigere så meget. Bare kast og sluk lyset. Hvad fanden er det der, mand? Vi nupper lige sådan. Gider I godt at holde kæft derovre? Hvad? Der er gået ild af det ene batteri. Ja, fuck det pis. Så er der mindre at rydde op i morgen. Ja, 2 dage senere. Jeg har det sgu fint med at gemme resten. Så kan vi komme og drikke den. Jeg kan fortælle, at jeg glæder mig så dybt kattebarn til det her. Jeg vil producere en alkohol, den over jorden. Trist. Vi var lige ude at teste en før, og den fløj hele vejen over til naboen. Så har jeg købt 2 klokken 12 raketter her. Vi har købt. Ja, vi har købt. Hvad står der? Merlin. Du har nyskudsbatteri. Giv ham lige en hånd, han kunne faktisk læse det. Det der kometfamilie sortiment ser okay ud, men det er også udsolgt. Det er sådan basically, altså det der kometet. Ja. Det er det, jeg har købt. Virkelig? Ja. På vores nyeste video. Okay, det er egentlig ret dumt det her. Nå, ved du hvad? Hvad nænder? Simpelthen shut the fuck up. Der er 532. Jesus Christ, man. Altså, brændt den af, bror, mand. Guide den. What the fuck? Og Svend bønnen. Svend. Kan du det der?